Så forhistorien her, det er, at jeg er lige blevet slået med den her. Jeg har lige købt den her helt nye spand. Den er helt ny, og prøv at se, hvor bøjt den er i håndtaget, fordi jeg blev slået med den i så lang tid. Og så får jeg tændt kameraet der. Og så, Svend! det er fordi, jeg ikke vil holde ham i hånden og gå med ham ned i haven og sådan noget. Så bliver han helt vild og sådan noget. Det er ikke forstår, at det dønner og sådan det. In good fucking spirits. Okay. And I'm in fucking... Okay, jeg planter selv de planter. Godt. Godt nok. Okay. Så lad mig lige være lidt i fred her. Jeg er vildt hårdt. Ikke også? Svend, vil du være sød og gå? Svend, lad være med at kigge sådan på mig. Jeg har ikke lyst til noget derfor. Jeg har kun én arm, mand. Lad være. Jeg hygger mig. Jeg laver mig en kop kaffe. Og... Fuck tror du det er? Fuck du er? Jesus eller Philip eller Simon? Fucking andre profeter. Jeg ved. Ja, hvad han er støberen. Ismael. St. George on the fucking cross! Og jeg er træt af! Fuck, hvor er jeg træt af at redde! Overse det fucking luder! Fucking skæbner! Jeg gider ikke mere! Jeg gider ikke mere redde! Omrenderet fucking! Jeg er fucking ligeglad med, hvad jeg blev til. Disciplen Philip, eller Simon, eller Jesus,